skræmmende øjeblikke fanget på kamera. Hvordan kan nogen holde ud til at se på det her? Det er det mest voldsomme, jeg har set i mit liv. Og jeg har ikke engang set det endnu. Det bliver voldsomt. Lad os komme i gang. Decide to walk through the dark. Okay, så de er på vej ind i en tunnel. Åh, det er sygt, det er stadig seriøst. Hvis jeg kunne stå der lige her, så det vil være mig. Jeg vil stå her, og jeg vil sige, what? What the fuck? De er derinde. De kan se lyset fra inden af tunnelen. Det er som om, at de er ved at passere til en anden verden. Men det er de ikke. De er bare på vej ud af tunnelen. Okay, hvad sker der så? Kommer der nogen? De begynder at løbe. Ej, de råber bare Hvorfor råber de Hvad foregår der? Vi skruer lidt op her. Løb fra det viset lejr! Løb, kom sammen, mine små heste. Er det to? Åh, det er nøjeren. Åh, det er nøjeren. Løb, drenge. Åh, shit. Ej, det er væk. Ej, det er væk. Var det tæt på, eller var det tæt på? Seriøst, hvis de bare havde løbet, hvor lang tid går der, fra de er ude til toget, det kommer ud? Prøv at se, det er lige bag ham. Legit, det er lige bag ham. Nej, mit hjerte banker. Legit, det er nervepigerne. Prøv at se mine nerver. Kan vi tæller, fra de kommer ud? 1, 2, 3, 4, 4 sekunder. Hvis de har løbet 4 sekunder langsommere, så er de glattet ned af et tog. Så har vi en bil, der er ude at køre en mørk, stormfuld aften på en meget rolig vej. Og en meget rolig aften og gade. Er det mening? Bil? Er det en bil, vi skal være bange? Hvad? What? Ej, jeg fik hjertestop, seriøst. Det er lige seriøst en pigen fra et eller andet gyserfilm, der kommer gået. Hvad laver han? Hvad laver... Ej! Nej! Råbte han lige ind, hvad gjorde han? Han var underlig, eller hvad? Ej, helt seriøst. Hvis du bare låser døren, smækker den speeder i, så er det fandme ham, der skal være bange for dig. Og ikke ham, dig, der er bange for ham. Men jeg tror, klippene bliver endnu vildere end det her, så bliver ved med at se den her video. Okay, så han kravler ned. Okay, hvis der kommer. Nej, hvad? Var det mennesker? Nej, det var det ikke. Okay. Det lige, jeg ved ikke, hvordan fanden jeg fik det der til at ligne mennesker. Hvad er det? Okay, hvorfor kravler han sådan ned? Lad være med at kravle ned, mate. Lad være med at kravle ned i mørket sty. Jeg håber, han kan se mere end kameraet kan lige nu. Men hvis der kommer nogen kravlende lige pludselig. Jeg skider i bukserne. Hvad skal der foregå? Begins to hear strange sounds. Okay, han begynder at udforske det, han begynder at høre mærkelige lyde. Så han tager en kæmpe pind. Nej, mit hjerte banker, jeg kan ikke se det her, seriøst. Hvorfor findes det her? Hvad kan man se nede for inden? Here's the sound of metal being dragged along concrete. Han kan høre lyden af metal, som bliver trukket langs betonvæggen. Hvorfor bliver han ved med at gå derind? Jeg er sur, jeg overværer lige nu, jeg er helt rød i hovedet. Lukker du røven, Siri? Jeg er i gang med noget, der er meget mere spændende end dig lige nu. Vi snakker senere. Hvad er det, man kan høre? Ej, kan I høre det? Kan I høre det? Lyt! Ja, okay. Ja, jeg tror faktisk, jeg skal nå til dem. Jeg kan se, at Siri ser fucking rigtig mig. Og det er ikke, fordi jeg er bange eller noget, mand. Skal jeg se videre? Så nu begynder han bare. One clip, Street Zips claims that he saw something large move in the shadows, and he dashes toward the tunnel exit. Så en af klippene siger, at han har set noget kæmpe stort, og så begynder han bare at løbe. Oh nej. Bare ud. Man fandt ikke ud af, hvad det var. Tror I, det var nogen, der drev gæk med ham? Eller tror I, det var en yeti, som ville spise ham? Hvad er det? Dusty Harpo was out fishing in Alaska's Tutka Bay when he came upon two killer whales swimming together. Okay, der er simpelthen to spækhuggere, som svømmer her, og en odder, og de er syge i hovedet sådan her. Seriøst, er de ikke farlige? Two killer whales were stalking a mother sea otter and her pup. De to spækhuggere, de jagter en odder og odderens barn. Okay, så ungen er blevet taget af det her, men mor odderen er alene nu. Quick thinking otter swims straight for Dusty's boat. Okay, den hopper simpelthen op på... Ej, den gjorde faktisk, hvad jeg sagde. Den hoppede bare op af vandet. Op på båden. Grunde det ham der er på den båd der. Wow! Okay, blev den lige taget? Blev den lige taget? Nej, den er der stadig. Okay, den er der stadig. Hop nu op på båden. Ja, sådan. Og er det overhovedet en otter? Jeg synes, otter er de meget mindre. Is it an otter, or are you in another place? Hvorfor ligner det en bæver? Det ligner mig, der laver en thumbnail! Ej, overvej, hvis det var ligesom det der fugleklip der. De redder fuglen, den kommer ud af motoren. It was at this moment that he knew. He fucked up. Og bliver kørt ned. Ja. Hvad hvis det er det? Hvad hvis han vil smide den i, så kommer der en rej. Ja, jeg redder dig fra spækhuggeren, men ikke hejvalg, eller det var ikke det, jeg lovede dig.
Det er næsten som det er fodret sæler, det kan jeg også se, der er længe ned i beskrivelsen til den video. Men bliv at se den her video, fordi det bliver meget syre endnu. Okay, hvad sker der her? Der ligger bare en. Er det Benny One? Det kunne meget vel være Benny One. Hej hej, jeg er Benny One. Sweatpantsen er der. Det er Benny One. Hvor er det sygt. Chancen for at blive ramt. Okay, det var en pige. Hvad sker der her? Der er mange fugle, det vil sige, at der nok er mange fisk i havet. Så er der nogen, der er ude og dykke. De ser det her kæmpe harvest derude. Og så er der et eller andet kæmpe, kæmpe val herude. Sådan nogle klip her, de tegner aldrig godt. Det er bobler! Det er sild! Hvis der er så mange sild, ikke? Så må der også være nogle fyre til at score dem. Okay, undskyld. Det var det, jeg sagde! Det var det, jeg sagde! Prøv at se, hvor tæt på det er! Der er en mand der! Og en kæmpe val der! Se, han er der! Han er der! Det er alt for tæt på. Det er alt for tæt på det der. Nej. Hvad for en socialt mest skræmmende indtil videre? Skriv lige i kommentarerne, mens vi fortsætter, venner. Hvad sker der der? De krig kommer der bare en bombe lige pludselig. Blev han skudt? Nej, blev han ramt i hovedet? Prøv at se det. Ja, han bliver fandme ramt i hovedet. Han bliver skudt i hovedet. Det er en sniper, der har skudt ham. Er han okay? Han stod stadig op. Er han okay? Okay, han blev skudt. Der skete ikke noget med ham. Nej, hvor er det sygt. Overvej at blive filmet. Altså, det er lige blevet fanget for evigt på film, at du er blevet skudt i hovedet. Hvad skal der? Ej, han har fanget en haj. Blev han taget en haj? Nej. Haj, han har taget ham. Mistede han sin hånd? Okay, det har han ikke. Han blev i hvert fald bidt af en haj. Venner, det er jo den sygeste react-video, jeg nogensinde har lavet det her. Ærligt. Hvad sker der her? Ej, alligator. Hej. Nej, alligator. Kulder. Nej. Ej, hvad er det? Er det en eel? Var det en eel eller en bål, eller hvad? Hvad var det? Nå. Decided to explore. Det her, det er simpelthen et forladt vær Asylum. Hvad betyder det? Asylum. Psykiatrisk hospital. Okay, så ved jeg faktisk ikke, om jeg kan mere i dag. Så det ligger midt ude i en skov, bare... What? Hvad foregår der? Hvor ser det sygt ud, så de explorer det bare, der. Hvad ser de? De ser et eller andet ud af vinduet. Hvad ser de derude? Der er en trappe. De siger, der er nogen. De siger, der er lys derude. Hvad? Nej, jeg vil have nøje på. Nej, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Kæft, hvor er det nøjeren. Der går bare noget ud, man kan jo ikke se dem. Er der nogen, der vil tale med dem? Hvor kan de se dem henne? Hvor kan de se dem? Er det det der? Nej, hvor er det skræmmende. Så nu går de ud til bilen. Det tager de meget roligt. Jeg havde freaket fuldstændig ud. Hop in their car and make a hasty retreat down the dark, unpaved trail. Så de hopper bare ind i bilen, og så kører de. Og så skete der ikke mere. Nej, hvor er det nøjeren. Venner, synes I, vi skal reagere på skræmmende ting igen, så skriv det ned i kommentarerne. Tusind tak, fordi I så med. Hey.